alle sammen. I dag er det fredag, og det er mega fedt, fordi i dag, det bliver op på Flathead og alt muligt, og Men i går, der kom starttiderne, og jeg skal faktisk ride som nummer 2 i min klasse. Og jeg skal ride en LD1. Et sted skal man jo starte. Jeg skal ride som nummer 2, som sagt, så jeg skal ride 5 minutter over 8:30. Super. Men jeg vil lige vise jer de sidste par ændringer, jeg har fået lavet, og så skal jeg lige have gjort de sidste ting. Som jeg så i går, der havde jeg lavet de her tøjler her. Men jeg har sat sådan nogle, sådan nogle stjerner og sådan noget. Og det ser bare super godt ud sammen. Og det så godt handskerne i går. Jeg har ikke ændret på handskerne, end jeg har fyldt på dem. Men ja. Det har vi puttet i sådan det kors, og jeg skal også lige have skrabet af, hvis det er faldet ned på bunden. Men yes. Okay, så jeg skal lige have noget at spise, og jeg skal bare sådan noget madmad. Klokken er sådan næsten 9, og i aften skal Josephine, der skal hun hen og stå på boks sammen med de andre, så ja. Så har jeg pakket skridttæppe, et klud, noget pusle, en grim og nogle elastikker. Og så skal jeg egentlig bare derop nu. Så er boksen strøget, og yes, det ser jo bare super godt ud. Yes, så nu er det søget med det her saftvand. Hej alle sammen. Så skal jeg lige vise os. Nu er det lidt så siden jeg har blogget sidst, fordi jeg har lige været til frisør, og jeg egentlig var lidt bestysset. Så jeg også meget bedre kan sætte min kanal her i morgen. Men jeg har overvejet at sætte de her blomster i Chikin til smagen, når vi flytter rosenknopper. Men ja, det tror jeg gør. Jeg ved det ikke lige. Så ja. Så er vi over ved hesten, og jeg lige sat musik til heroppe, fordi vi er klar til at få gjort klar, eller få hende gjort klar. Og hun står sammen lige her. Hej, Susan! Så jeg vil virkelig bare lige gøre vandkopperne rene og sætte nogle høn, og så skal jeg begynde at flette det der. Okay, så Shakinte, hun er klar. Vi flettede ikke rosenknopper, fordi at, vi laver en anden sådan, måde at lave hendes hår på i morgen. Yeah! Og vi har flettet hendes hage, så hun kan få krøller. Så vi skal op sådan ved en 6-tiden i morgen for at hente trailer og sådan noget. Fletning, og så hun får skridt tæt på. De andre er også kommet ind. Så ja, folkens, det var egentlig bare alt for den her blog i dag. I morgen kommer der selvfølgelig også lige en stævnevlog, hvis man kan sige så. Men vi skal meget tidligt op. Jeg skal op sådan 5-6 eller sådan noget. Så ja, I må egentlig sove godt, og så håber I nyder alle de her serier. Og hvis I ikke har set de andre, så bliv ind og se dem, og smid gerne lige et like. Og så abonner gerne. Hej!